Hannesbo, vi møder videre i morgen. Hvad forventer I af den kamp? Jeg forventer, at det bliver endnu en god kamp her i slutspillet. Jeg synes, vi har leveret nogle rigtig gode præstationer. Og det bliver en kamp, der kommer knald på. Vi ved, de kommer hårdt, så det bliver fedt. Og man kan sige, at vi har lidt en overhånd mod dem her. Vi vandt jo sidst på eget græs 2-1. Er stemningen sådan lidt, at man måske kan tage fra videre med en sejr igen? Ja, det føler jeg, den er. Men selvfølgelig med noget ydmyghed. Det er noget, vi skal over og kæmpe hårdt for at virkelig arbejde for det. Men jeg føler, at vi er et rigtig godt sted i truppen lige nu, og det afspejler sig også i stemningen, så ja. Og altså, man kan jo drille dem lidt med en sejr i morgen. Vi ligger af point med dem, og det er kun målscore, der ligesom adskiller os. Hvad vil det betyde også for de sidste to kampe at hive sejren hjem i morgen? Ej, det er klart, det kunne være mega sjovt at få en sejr i morgen, og som sagt, så synes jeg, vi har gjort det rigtig godt her i slutspillet, så det er bare at bygge videre på det, vi har leveret, og det er da klart, hvis vi kunne få de tre point og komme op på den fjerde plads, det ville da være fantastisk.